Michael, vi kunne tage fra Vendsyssel med et enkelt point her i går. Synes du, det opsummerer vores præstation i den kamp? Ja, det var nok meget fint. Det kunne nok have gået lidt begge veje, og selvfølgelig søger vi de ting, der gik vores vej. Så vi har de fleste af de største chancer. Jeg synes også, at vi modtager mange ting imod. Vi skal stå virkelig imod en del hjørnespark, og det gjorde vi flot på nær lige den situation selvfølgelig, hvor der bliver scoret. Og nogle gange er det jo nok, når man ikke er dygtig nok til at omsætte de 2-3 store muligheder, vi har til mål, jamen så må man tage til takke med det. Så egentlig var jeg lidt ambivalent i det, fordi jeg var glad for at have fået pointen, og nu tabte vi sidste gang, så nogle gange skal man også lige på tavlen igen, og en svær udkamp mod en modstander, vi havde svært ved at læse, eller hvad kom de med op til kampen, så vi var forberedt på alle mulige scenarier. Det synes jeg, vores spillere gjorde det rigtig godt. De greb kampen, greb initiativet, vi læste ret hurtigt, hvor er rummene henne på ydersiden, eller i mellemrummet, eller skal vi lokke dem frem, skal vi spille direkte. Så på den måde var jeg jo rigtig tilfreds, og så på den anden side, jamen så er det jo irriterende at kun at få et point, hvor man jo føler, at hvis vi havde haft ekstra kvalitet i de ting, vi lavede, at så havde vi fået 3. Hvis man nu kigger på startopstillingen, så var der en del nye navne i forhold til sidst, vi spillede med Helsingør. Hvordan ser du på, at præstationen faktisk også var tilfredsstillende, selvom der var så mange nye ansigter? Ja, og også af den grund, at det jo dejligt at få et point med derfra, og ikke et tabe en kamp, fordi havde man tabt, så havde man måske ikke kunne pege på noget. Her der synes jeg, men det er jo derfor, vi har en trup, hvor vi gerne vil konkurrere hver dag. Og det er jo derfor dejligt som træner, og kan gå i en måned og sige til folk, husk at give den gas til træning, husk at øve dig, fordi lige pludselig så har vi brug for det, og har vi det ikke i kampen, så har vi det til træning, og så vi kan spare så højt niveau som muligt, og her der kommer de ind på både nogen, der starter ind på deres favoritposition for første gang, både begge midtstopper og en målmand, men også nogen, der kommer ind op i de offensive pladser, som ikke har spillet det før, og i hvert fald ikke under mig. Så virkelig flot, disciplineret struktur. Godt at se, at man kan udfylde en rolle, som man måske ikke render og træner i hver dag.